Hej derude, Martin Davidsen her fra Stemmer for Ådalen. Det er mandag, og vi har lige sat gang i en ny spændende uge i fodboldens univers, også her på kanalen. Fordi på torsdag er der jo altså Transfer Deadline Day, hvor det danske transfervindue lukker, og vi kommer til at følge OB's transfervindue til dørs helt frem til deadline. Det er nemlig sådan, at vi på torsdag laver Transfer TV direkte fra Ådalen fra kl. 8 om aftenen og helt frem til midnat, hvor vi følger OB's transfervindue til dørs med rygter, realiteter, nyheder, interviews undervejs. Vi håber også at få besøg af Bjørn Weststrøm. Det bliver mig selv, Martin Davidsen, sammen med Peter Brix, Morten Skov og Simon Wodman, der sidder i mikrofonerne den aften, og vi glæder os rigtig meget. Indtil da, så kan I gå ind på obstemmer.dk. Der er masser af gode sager. Jeg har blandt andet skrevet et blogindlæg om OB's transfervindue. Jeg tror, der kommer op til 3 spillere ind til OB inden på torsdag. Samtidig regner vi også med en del afgange inden på torsdag. Så det skal nok blive hektisk og begivenhedsrigt i OB frem mod deadline. Vi har også lige udgivet en podcast med Tony Hermansen om OB's talentudvikling, og der ligger også en anden podcast fra i torsdags, hvor jeg lavede transfersnak med Benjamin Jakobsen og Daniel Jakke Ramming. Så vi har mange gode ting. Gå ind på obstemmer.dk, vores website, der kan du finde det hele. Og husk, at du kan støtte Stemmer for Ådalen på obstemmer.dk/støt. For 59 kroner om måneden, så kan du blive medlem af Klub SFO og være en del af vores mest trofaste og lojale lyttere. Tusind tak, fordi du så med her, og have en rigtig god uge. Vi ses til Transfer TV på torsdag.